Mit navn er Martina Banak, og jeg vil fortælle om en speciel creme, som hedder MSM Gel. MSM Gel er en duftløs, gennemsigtig gelé, som meget hurtigt trænger ned i huden. Den indeholder MSM, som er glucosamin. Og da glucosamin har en effekt, at den går ind og dulmer smertesignalerne til hjernen. Så hvis man har ømme led og muskler, så er det en rigtig, rigtig god idé at bruge den her. Smør MSM-gelen på først, masser den blidt ind på det sted, hvor du er øm, og så vil jeg med fordel bruge vores Aloe Heat Lotion efterfølgende ovenpå. Det har folk en rigtig, rigtig god effekt med. MSM-lotion, eller MSM-gel, den er også virkelig, virkelig god, hvis du har aknehud og meget akneare. Der har den en virkelig god effekt på huden. Den indeholder jo sulfor, som er rigtig god, når man har betændelse i huden. Ellers andet end det, så prøv den. Jeg ved, at mange har prøvet den på alle mulige måder og får rigtig gode effekter af det. Det er en alsidig creme, som kan bruges rigtig meget. Jeg håber, du har fået nogle tips og idéer til, hvordan den kan bruges, og eksperimenter løs. Intet kan ske. Det er helt naturlige ingredienser. Tak for mig.